Salam, mit navn er Fatima Khan, og jeg er 13 år gammel. Jeg bor i Karachi i Pakistan. Fatima har boet på gaden hele sit liv. Hendes mor døde af malaria, så hun bor sammen med sin far. Men hun er langt fra det eneste pakistanske barn, der lever på randen af fattigdom. Der lever nemlig 14.000 gadebørn i Karachi. Omkring 50% af den pakistanske bybefolkning lever i slum, men i Danmark findes der ikke noget, der kan defineres som slum. Omkring 25% af befolkningen lever i ekstrem fattigdom. Fatima har fået muligheden for at komme til Danmark i en måned sponsoreret af UNICEF. Hun skal til Danmark for at hjælpe med noget research om børn i Pakistans levevilkår. Kun omkring 70% af de unge pakistanere har læse- og skrivefærdigheder. Og 55% af alle pakistanere lider af analfabetisme. Analfabetisme er en manglende evne til at lære at læse og skrive. I den tid hun er i Danmark, skal hun bo hos en dansk familie. Jeg hedder Emma. Jeg er 13 år gammel, og jeg bor i København sammen med min mor og min far og mine 3 mindre søskende. Til hverdag går jeg i skole, og jeg har masser af tid til at være sammen med mine venner, når jeg har fri. I min familie der har vi alt, hvad vi skal bruge, og meget mere, så jeg glæder mig til at se, hvordan den pakistanske pige hun har det. Jeg håber på, at dette arbejde kan føre til noget større i fremtiden og sætte gang i diskussionen om børns levevilkår i Pakistan. Desuden ser jeg meget frem til 2015-målene, hvor man blandt andet vil halvere ekstrem fattigdom og sult, sikre grundlæggende uddannelse for alle, reducere børnedødeligheden og stoppe udbredelsen af AIDS, malaria og andre sygdomme. Jeg har været glad for at være i Danmark, for jeg føler, at det har hjulpet mig og inspireret mig til at lave min egen organisation, som kan hjælpe børn, der har haft den samme barndom som mig. For at hjælpe børnene kan man f.eks. oprette et center, hvor gadebørn mellem 5 og 18 år kan kigge forbi. Sådanne centre er allerede blevet oprettet, og hver center har ca. 300 børn registreret.